5 børn på række og en far med en kølle. Flere græderi og en pøl af pis. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer, søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset af et vandfald ned ad hendes ben. Først den ene hånd frem, så den anden. Går der for lang tid, rammer slagene vilkårligt. Et slag, et skrig, et tal, 30 eller 40 til tider 50. Og et sidste slag i røven på vej ud af døren. Han tager bror i skuldrene, retter ham op, fortsætter med at slå og tælle. Jeg kigger ned og venter på, det bliver min tur. Mor smadrer tallerkener i opgangen, samtidig med at Al Jazeera TV transmitterer hyperaktive bulldozer og fortørnede kropsdele. Gazastriben i solskin. Flag bliver brændt, hvis en zionist ikke anerkender vores eksistens. Hvis vi overhovedet eksisterer, når vi hikster angsten og smerten, når vi snapper efter vejret eller meningen. I skolen må vi ikke tale arabisk, derhjemme må vi ikke tale dansk. Et slag, et skrig, et tal. Sirener hyler, og alt er vel blot. Det er blot som blå, blot som en handling, der gentages endnu en gang. Med 120 km i timen, med en fætter bag rattet. En mor skriger en hals, en vemodig martrøde, en kyskusse og opfostrøde, en krop, der ikke kunne bede. Med farens stemme og den ånde, han talte med, blev kroppen ondt, et sandt ord i et vandskabt øre. Men jeg glemte adhan, og mine ører blev besat af en fremmed musik, selv hvis I rørte mit blod. Da jeg vågner, spiller symfonien fra en sprække i himlen. Satan har været her. 4 cigaretskodder træder vandet i kummen. Og urin af den samme flod. Mørket er det, der aldrig bliver. Men se nu her, hvad Satan har efterladt. En evig flamme fra sit helvede.